Hej YouTube. Det er en lille video, hvordan man installerer, downloader hvad sker der for? Ja, det er en lille video, hvordan man laver en account til YouTube. Jakob, sig hej til YouTube. Hej YouTube. Det var Jakob. Jeg logger lige af brugerne, og så går jeg ind igen om lidt, Jakob, fordi nu skal jeg vise, hvordan man laver den der, ikke også? Ja. Så vi trykker log ud. Ja. Okay. I går ind på YouTube, så kommer I ind på den her side. Det er nok ikke det samme, der er her. Ja. Velkommen til YouTube login. Nej, det gider vi ikke. Vi trykker derop på login. Så ja, I har ikke nogen, måske dem, der ser med. Og der skal I også trykke. I skal trykke her. Og ja, nej, jeg er sgu ikke ny video, men jeg har ikke en skid subscribers, for vi er næsten lige begyndt. Så fornavn. Altså, hvis vi har sådan et gamernavn, hvis det er bare sådan en kanal, ja, I laver for sjov, eller sådan med navn og sådan noget. Men hvis I vil have sådan et gamernavn, så skriver I landet her, gamer, og så er det så det her, og så skal vi skrive et eller andet her. Johnny, gamer Johnny. Hov, der. Gamer Johnny, men det gider vi ikke hedde, så vi kan skrive måske her. Der kan vi skrive Sten Jakobs. Sten. Med den store. Nej, vi kan skrive sådan gamer Booste. Gamer Boss, ja. Gamer Boss 1, 2, 3. Ja, det er så hvis vi vil hedde et eller andet gamernavn måske. Og så hvis man bare vil hedde sådan normalt, så skriver vi Nu hedder han så Frederik. Så skriver vi Frederik Hansen. Og så her, der skal vi skrive det samme. Frederik Hansen. Der skriver vi det sådan her. Frederik Hansen. Og så skriver jeg et eller andet her, og det kan vi så ikke hedde. Så vi kan hedde Frederik Hansen 1, 2, 3 måske. Det kan vi ikke. Så hedder vi det der. Frederik Hansen 768. Det er okay. Her, oprette en kode. Ja, det var sådan en, vi vil ikke. Det var bare en sjov. Så der skriver jeg bare et eller andet random stærkt. Det ved jeg. Og nej, nu kan vi ikke huske. Det skal være det samme. Så vi skriver bare et eller andet her, og det kan være 1, 2, 3. Nu gør det igen. Og den kan hvad kan vi få sådan på? Skriver vi. Bare skriv. Undskyld, YouTube. Hallo? Hallo, Lasse. Okay, undskyld YouTube. Så skriver vi et eller andet. Men det er undskyld YouTube. Det går lidt langsomt. Og der kan vi bare der skriver vi måske 4 måneder eller andet. Og ja, måske. Men lige igen. Hallo? Vi er lige i gang med en YouTube-video. Det er ikke noget, vi ringer lige om lidt. Hvad er det, I filmer så? Den får du at se. Ja. Hej. Undskyld, men det var meget hyggeligt. Det var vores ven, Lasse. Telefonnummer, det gider vi ikke at sige. Det Det er er jo, siger det en e-mail. Den skal ikke se, så der går vi ned her. Nej, det er lige meget. Okay. Se det. Nej, tryk lige på den igen. Tilbage til det. Tryk lige. Ja. Det er den der.
Ja. Ja. Nej. Ja. Nu vi skal have vakkekage. Ja. Nej. Jeg vil godt have noget koldt. Det vil jeg også gerne. Ja. I-T-H-I. S. Hvad er det sidste? L. T. Op på skabet! Jamen, du skal bare trykke og du skal bare sætte, hvad der 4 til 5. Tiske i mig. Næste trin. Lav den lige stor sådan der. Lav den lige stor. Ikke? Se, så kan I se her, at kommer herind. Det er den lille basic-video. Der fortæller den noget om det. Jeg ved, hvordan man gør, men jeg tror faktisk, det bevæges. Men i hvert fald, jeg trykker jeg den næste trin igen. Tilbage til YouTube trykker jeg. Så har jeg. Så har jeg lavet en. Og så kan I sådan lige subscribe alle de her flotte fyre. Lige subscribe. Og så søger vi herop. Ja, det er vores rigtige, det vi bruger. Jackpot 3. Ja, det er vores det der. Så er vi her, og så kan vi så subscribe. En subscribe. Åh, hvor er det vildt, mand. Og vi skal ikke hvad der sker med den her video. Sådan var den der. Men i hvert fald. Tjekke lige det. Den får bare helt op. Det er fordi, den lige har lagt det. Ja. Ja. Ja, det var det. Ja. Hej, YouTube. 3, 2, 1. Hey, god dag! Peace off herfra. Cheers for the world. Jack and Fred. Jackpot 3. Peace off herfra.